Yes, her følger en kort gennemgang af Bionite-prototypen. Jeg starter med betjeningsenheden. Den, som beskrevet, er det her perioden, hvor man vil falde i søvn, og det er perioden, hvor lang tid man sover. Når jeg sætter prototypen i gang, så ændrer uret sig derover til, hvornår man så bliver vækket af lyset og lyden. Lige for kort at gennemgå det hele, her har vi det her lille rum, vi har lavet. Heroppe har vi lampen med inde i midten, at der er det røde lys, som skinner direkte ned på sengen, og udenom har vi det blå lys, der skinner ud mod væggene, og så laver et indirekte blåt lys. Så har vi vores sædeholder, som har infrarøde dioder, som kan blive opfattet af den her remote, man kan se igennem her, som tracker IR-lyset fra hans øjne. Så har vi nogle natlamper, 2 stykker der, og en enkelt lille knap i sengen, der fungerer som sensor for, om der ligger nogen i sengen eller ikke. Men lad mig prøve at starte systemet. Går vi over til computeren. Den står og venter her. Yes. Jeg skal bare lige sætte den i gang. Og så skulle vi gerne være kørende. Lyset er tændt her. Og vi har sådan en pausestadie, og ham her, den fødeholder, skal til at gå i seng. Godt, så han indstiller på sin enhed derovre. Det er selvfølgelig den her. Så den indstiller vi lidt på. Og så kan man se, at tiden ændrer sig derovre, når vi indstiller på den. Så lad os lige sætte den dertil. Og desværre virker den anden ikke, men den indstiller vi lige sådan her, så han skal stå op kl. 7:30. Så det vil sige, at han har lige et stykke tid til at gå i seng. Man ser, at lyset her er blevet blåt nu, og han gør sig klar til at gå i seng. Og han lægger sig i sengen. Således. Og som man kan se, så bliver det hele mørkere. Indtil det så er helt mørkt, og han sover. Om natten, der kan det så være, at han åbner øjnene, fordi han skal et eller andet. Så vores sensor her tjekker det, eller ser det. Så åbner øjnene, og skal vi se, at lyset bliver blåt. Jeg har tændt hans IR-dioder her, som bliver styret af et batteri. Godt. Når han har lukket øjnene igen, så slukker lyset igen. Det samme, hvis han skal op og tisse for eksempel. Så fjerner vi ham fra sengen, og med det samme kommer der et meget svagt blåt lys. Han kan gå ud på toilet, hvad det nu er, gå i seng igen, og lyset bliver automatisk slukket. Og til sidst, hvis han lige skal tjekke noget i sin kalender, tænder for lamperne her. Det bliver blåt igen, slukker, og det hele slukker. Og på den måde kan så, tjekker vi, om der sker aktivitet, om han sover eller ikke sover. Nu er så lyset gået i gang igen. Vi er begyndt at vågne. Han er ikke vågen endnu, men det gør han lige så langsomt. Man kan høre musikken starter i baggrunden. Kommer herover så. Det hele bliver styret af 2 Arduinos, der styrer henholdsvis lys og sensorerne. Og den er remote selvfølgelig, der fungerer som IR-sensor. Og det var sådan set en kort gennemgang af prototypen.